Velkommen til Morgen i Amerika, som i denne udgave springer af nyhedshjulet og dedikerer hele udsendelsen til en special, som man kalder det på nydansk. Den her udsendelse af Morgen i Amerika dedikerer vi til denne mand. Barack Obama var USA's 44. præsident og den første sorte amerikanske præsident. Han er uddannet advokat og har trådt sine politiske sko i Illinois, hvor han fra 2004 og frem til 2008 sad som senator, indtil han skiftede adressen hjemme i Chicago ud med Det Hvide Hus og præsidentembedet. Ja, for han vandt nomineringen for næsen af Hillary Clinton og præsidentvalget foran netop afdøde John McCain. Obama blev genvalgt i 2012, hvor han slog Mitt Romney. Og grunden til, at vi laver denne her special og taler så meget om Barack Obama, er jo naturligvis, at han gæster Danmark den 28. september. Og derfor så har vi valgt at lave den her særudgave af Morgen i Amerika med fokus på én ting. Anders Agner, fortæl hvorfor. Jamen, vi skal snakke om taler. Meget andet kunne vi også have fokuseret på, men når vi alligevel har valgt at lægge fokus rundt omkring hans taler, så er det fordi, der er få, hvis overhovedet nogen, det er selvfølgelig et temperament spørgsmål, men i hvert fald i min bog er Obama en af de største præsidenter i amerikansk historie, hvad angår politiske taler. Altså, den mand kan noget med ord, og en central del af det, vi også allerede nu kan se, former hans eftermæle, det er altså nogle af de fuldstændig fantastiske taler, han holdt. Altså, jeg vil sige, de to eneste, jeg kan komme i tanke om, som er lige så gode til at holde taler, eller som præsidenter har været lige så gode til at holde taler som Obama, det er John F. Kennedy og Ronald Reagan. Og det er altså det er store drenge i forvejen, men Obama, han kan altså sagtens matche dem. Han har holdt nogle af de bedste taler, mest ikoniske taler som amerikansk præsident, og jeg glæder mig til, at vi skal snakke om nogle af dem, fordi det er virkelig gensyn værd, mange af dem. Ja, vi har valgt 5 ud. Det har været en hård proces, men det lykkedes os at finde 5, og så har vi en lille bonus med til allersidst. Men vi har fundet 5, og Anders, du får lov til at præsentere den første, som du har valgt ud fra det her store katalog af Obamas taler. Værsgo. Jamen, vi skal tilbage i tiden. Vi skal tilbage til sommeren 2004, hvor at Barack Obama på det tidspunkt er kandidat til senatsposten i Illinois. Han er ikke valgt endnu, men han er kandidat og er på valg det efterår. Og Obama er på det tidspunkt ikke specielt kendt nationalt. Han har skrevet en bog, og der er sådan lidt forlydende rundt om i krone, at han kunne altså godt blive sådan noget. Han er et stort talent, ham her. Lad os prøve at se, hvad det kunne blive til. John Kerry er jo den demokratiske kandidat på det tidspunkt til præsidentembedet, og han har så valgt, at Obama skal være en af dem, der holder de her meget vigtige keynote-taler på partikonventet. Og det morsomme det er, at der er en anekdote fra den dag, hvor Obama han skal holde den her tale, som så sidenhen skal katapultere ham op gennem taget rent politisk. At han siger til en kollega, som er sådan en lille smule benovet over, at hvor mange gange Obama bliver genkendt, at de går rundt, og så siger Obama så skal du bare se i morgen, fordi jeg har skrevet en ret god tale. Og det er vist det, der hedder en mild underdrivelse, fordi den er ikke bare ret god, den er helt forrygende. Og han blæser arenaen omkuld, og hvis ikke folk vidste, hvem Barack Obama var inden den tale, så ved de det i hvert fald der. Lad os tage en lille smagsprøve af den her. Now, even as we speak, there are those who are preparing to divide us. The spin masters, the negative ad peddlers, who embrace the politics of anything goes. Well, I say to them tonight, there is not a liberal America and a conservative America. There is the United States of America. There is not a black America and a white America and Latino America and Asian America. There's the United States of America. Ja, de var rundt og samlede tagsten dagen efter fra det her konvent, fordi det røg sgu af. Han blev meget kendt i hele USA på den her, og også i resten af verden. Det var sådan en af de her ikoniske taler. Absolut. Og der er jo mange ikoniske konventtaler, men det her det er en af dem helt oppe i toppen. Så kommer så nomineringen senere, fordi han går efter præsidentposten i 2008, og vinder så nomineringen, og vinder også over John McCain. Og det leder så hen til den næste tale, som er, hvornår, Anders? Ja, men det er jo på valgnatten i starten af november 2008 i Chicago, i den store, meget smukke Grand Park, hvor han har valgt, at valgfesten skal holdes. Og han kommer på scenen først med Michelle og deres 2 små piger, Malia og Sasha.
Og de vinker så alle 4 rundt til både til publikum i parken og til alle seerne, som sidder over hele verden og ser det her ikoniske øjeblik i amerikansk historie, nemlig valget af den første sorte præsident, til stor jubel og til stor begejstring. Går han så på talerstolen efterfølgende og holder så den her tale, som jeg vil godt gå så vidt som til at sige, i min bog er det her hans bedste taler. Der er godt nok mange at vælge imellem, men jeg synes simpelthen, at den er så forrygende. Og den er kendt som Yes We Can-talen. Og det vi skal prøve at lægge mærke til, det er altså, hvordan han både selvfølgelig bruger Yes We Can, som vi alle sammen kender. Det er sådan ligesom det, der kører igen gennemgående i talen, som en af sådan løftestængerne, han bruger. Men der er så også noget, som man skal holde øje med. Det handler om en kvinde, der hedder Ann Nixon Cooper. Det kan være, vi skal prøve at se i klippet, så kan vi snakke. Lad os lige prøve at se klippet, og så kan I lægge mærke til navnet Ann Nixon Cooper. America, we have come so far. We have seen so much, but there's so much more to do. So tonight, let us ask ourselves, if our children should live to see the next century, if my daughters should be so lucky to live as long as Ann Nixon Cooper, what change will they see? What progress will we have made? This is our chance to answer that call. This is our moment. This is our time to put our people back to work and open doors of opportunity for our kids, to restore prosperity and promote the cause of peace, to reclaim the American dream and reaffirm that fundamental truth that out of many we are one, that while we breathe, we hope, and where we are met with cynicism and doubt and those who tell us that we can't, we will respond with that timeless creed that sums up the spirit of a people. Yes, we can. Thank you. God bless you, and may God bless the United States of America. Ja, det er et ikonisk øjeblik. Vi skal tage Ann Nixon Cooper først, og så bagefter, Anders, så vil jeg prøve at spørge dig om den her tale egentlig var den, han skulle have gemt til at have stået inde i Washington D.C. Det tager vi bagefter. Men fortæl lige først anekdoten omkring Ann Nixon Cooper. Altså lige forud for det klip, vi så lige har set nu, der har Obama fortalt om en kvinde, han har mødt i valgkampen. Og det er en kvinde på 106 år, Ann Nixon Cooper, en sort kvinde, som han har mødt i slutningen af valgkampen. Og det han så gør, og man kan sige, det viser sig sidenhen at blive et af hans allerstærkeste greb, når han holder sine taler. Det er, at han bruger det, man kalder storytelling. Fordi det, han gør her, det er, at han så fortæller den amerikanske historie set gennem Ann Nixon Coopers øjne. Han gennemgår simpelthen, hvad der skete de sidste 106 år. Tænk på alle de ting, Amerika har gennemlevet i de 106 år, hun har levet. Det er det, han fortæller igennem hendes øjne. Altså om verdenskrige, om borgerrettighedskampe, om kold krig og alle de her forskellige ting og sager, depressioner og økonomiske kriser og hvad der ellers har været af ting og sager. Og det er genialt. Det er simpelthen en af de bedste, hvis ikke det bedste eksempel på, hvordan man bruger storytelling effektivt. Obama, han bruger det flere gange, og nogle af de gange, hvor han er allerstærkest, det er altså, når han bruger storytelling. Jeg talte tilbage for 3 års tid siden med Jon Favreau, ham som er Obamas taleskriver, både tilbage i 2008, det er ham, der skrev Yes We Can-talen. Det er også ham, som han tager med sig videre ind i Det Hvide Hus, hvor han så arbejder som hans taleskriver i en del år, indtil han så stopper, efter Obama er genvalgt. Men Favreau, han fortalte også, at de var ret godt bevidste om, at det her er et meget, meget stærkt retorisk greb at bruge, men det må bare ikke blive brugt for tit. Fordi hvis det bliver sådan, så hver eneste gang Obama han skal op på en talerstol, han skal starte med at fortælle historien om, nu skal I høre om en eller anden, jeg har mødt, og så tager vi det igen og igen og igen, så mister det effekten. Men når det bliver brugt rigtigt, sådan som det lykkes her, så er det altså stærkt. Og det skægge er, at som Favreau han sagde, lige så snart at de blev bekendte med Ann Nixon Cooper, så var han i hvert fald ret hurtigt klar over, at det var nok den vej i forhold til den mulige sejrstale, som de forberedte, at Obama skulle holde den nat. Men vi talte om, inden vi gik ind i studiet her og skulle lave det her program, om den her tale, om det skulle have været en, han skulle have gemt til indsættelsestalen, fordi så kunne han jo have haft Ask Not-talen, altså den der John F. Kennedy-tale, som alle måler sig på, som ingen har nået op til. Yes, we can. Kunne det ikke have været den Ask Not-tale?
Og jeg vil sige, den her er i hvert fald langt bedre end hans indsættelsestale. Han holdt et par måneder senere. Altså, jeg tror faktisk ikke, at de nødvendigvis var klar over, hvor effektfuldt det her trods alt vil være. Altså, det er en hamrende god tale, men nogle gange kan man også først se, hvor god en tale er, når man får reaktionen på det. Men jeg tror da, hvis man presser både Obama og Favreau lidt, så kunne de da nok godt have tænkt sig, at det var den her, der havde været indsættelsestalen. Fordi så havde du måske haft en indsættelsestale, der havde kunne matche John F. Kennedys legendariske fra 20. januar 1961. Men det er en forrygende tale, og det er en tale, som definerer Obama-kampagnens afslutning og begyndelsen på hans præsidentskab. Det er en tale, som virkelig slår en håbefuld tone an, og vi skal hele tiden huske, at den her tale bliver altså holdt lige omkring 1,5 måned efter, at det hele er kollapset. Altså Wall Street er jo fuldstændig i opløsning. Finanskrisen bulrer derud af, ledigheden er begyndt at eksplodere. Og du har altså en situation, hvor at ingen helt ved, hvor det her ender, men alle kan se, at det er ikke godt. Det er på det tidspunkt, at Obama alligevel for hele den amerikanske befolkning, eller i hvert fald store del af den amerikanske befolkning, til at stå og sige, yes, we can, sammen med ham. Altså, så han på en eller anden facon får indgydet noget tro og noget håb, selvom at det faktisk ser ret besværligt ud med finanskrisen og alle de mange negative følger, som Obamas præsidentskab jo så i høj grad også blev defineret igennem. Vi skal til den tredje tale, og det er så her, hvor vi desværre kommer ind i nogle af de tragedier, som Obama også blev kendetegnet for i sin præsidentperiode. Den 14. december 2012 er der en gal mand, der går amok på en skole i Sandy Hook Elementary School i byen Newtown, Connecticut. Han tager 20 små børns liv og 6 lærere med sig. Bare ved at tale om det her, bliver man jo en lille smule rørt. Det ryster selvfølgelig hele nationen, og det er jo en nation, som er vant til skoleskyderier, men det her det var alligevel noget ganske specielt med små børn som ofre. Og det rørte selvfølgelig også rigtig dybt i Obama, og han har holdt mange taler omkring det her, men en af dem, som han holdt, var med mindehøjtideligheden kort tid efter i Newtown, hvor han taler foran hele den her skole. Jeg skal huske at sige, at i dagene før har han været rundt og talt med samtlige efterladte til dem, der har mistet et barn på skolen, og har gjort en stor del af at trøste. Vi skal se et klip om lidt fra den her tale, men Anders først og fremmest, hvor meget fyldte den her forfærdelige tragedie på Sandy Hook Elementary School i Connecticut i Obamas præsidentskab? Det kom til at fylde meget, fordi man kan sige, det her var en tragedie, som rystede Amerika i sin grundvold, fordi du har fuldstændig ret. Det er jo desværre ikke nyt, at der finder de her skyderier sted, og hver eneste dag bliver amerikanere dræbt som følge af våben. Men lige præcis det her med, at 20 små børn, altså i førsteklasses-alderen, på fuldstændig meningsløs vis bliver dræbt af den her unge gale mand, Adam Lanza. Jamen det er klart, det ryster alle, det ryster Obama, og det gør også, at han for alvor kaster sig ind i arbejdet for at prøve at se, om man kan stramme våbenloven. Det skal guderne vide er svært, det finder Obama også ud af undervejs, men han bliver ved. Han bruger tragedien her til som at sige, nu må det altså stoppe det her. Der må være mere, vi kan gøre. Det kan ikke være rigtigt, at det her det bliver ved med at finde sted. Og det kan slet ikke være rigtigt, at det nu også skal koste 20 små børn livet på den måde, som det har gjort her. Og det bruger han faktisk gennem årene en del tid på. Altså både ham selv og vicepræsident Biden osv. kæmper ret aktivt for at prøve at se, om man kan lukke nogle af de her huller i våbenloven. Prøve at se, om man kan lave nogle stramninger og lave nogle ændringer. Men det er svært. Altså vi ser knap og nap et halvt år efter det her er sket, det Obama foreslår, det er det, vi hele tiden skal huske på også. Det er jo ikke paladsrevolutioner, han er ude i, hvad angår våbenlovgivningsændringer. Han foreslår i kølvandet på Newtown, at man strammer blandt andet op omkring salget af angrebsvåben, altså våben eller det, som Lanza har brugt. Og det er altså sådan nogle store våben, som kan affyre en masse patroner på meget, meget kort tid. Det er sådan nogle, som, altså, der er ikke nogen grund til, at almindelige mennesker har adgang til det her, dybest set. Det er så det, Obama han siger, skulle vi i det mindste ikke lige prøve, hvis I gerne vil blive med at have mulighed for at købe de her angrebsvåben, skulle vi så ikke lige aftale, at vi lige sætter et udvidet baggrundstjek op, fordi at den unge Adam Lanza, altså han var ikke mere end par 20, den her unge fyr, som begik den her massakre. Og han havde altså ret store psykiske problemer, og der er det så Obama siger, det kunne være, at man kunne have undgået det her,
hvis der nu havde været et udvidet baggrundstjek i forbindelse med salg af den her type våben, så kunne det måske være, at systemet et eller andet sted havde fanget Lanza, fundet ud af, at den her mand, han skulle altså have noget hjælp, så det her ikke på den måde fik lov at udvikle sig, som det gjorde. Obama fik stor hjælp af flere af de pårørende til Newtown-tragedien. Flere forældre til de dræbte børn kom til Washington, vidnede nede på Capitol Hill over for forskellige senatskomiteer i ønsket om, at man kunne få lavet nogle stramninger af våbenloven. Og det lykkedes ikke. Det endte så med, at Obama han til sidst i starten af 2016, da han havde lige omkring et år tilbage af sit præsidentembede, at han så selv via præsidentielle dekreter lavede nogle små ændringer for at prøve at lukke nogle af de huller, han kunne i lovgivningen via den magt og de beføjelser, han nu har som amerikansk præsident. Det er små dråber i havet, men det kom til at fylde meget. Det var noget, han kastede sig ind i, men det var også der, han måske mest af alt fandt ud af, at ikke engang tragedie som den i Newtown var tilstrækkeligt til at flytte det. Og man kan sige, jeg har været i Newtown, det har du også, og dækket begivenheden efterfølgende. Og også når man taler med folk i dag, som jeg gjorde senest her for et års tid siden i forbindelse med en bog, som jeg skrev sammen med 2 kollegaer. Jamen når man taler med folk deroppe nu, så regner de heller ikke med, at der sker noget længere. Altså, og det er lidt blevet sådan faktisk, at den begivenhed, den tragedie, den ligesom er blevet referencepunktet til, hvorfor det ikke længere kan lade sig gøre. Fordi når man taler med folk, både i Newtown og alle mulige andre steder omkring ønsket om at stramme våbenloven, så er det alligevel, at man efterhånden nu oftest bliver mødt med skuldertrækket, der hedder, men det kommer ikke til at ske, for når ikke engang Newtown, så kan intet ændre det. Hvis ikke engang 20 små døde børn kender det her, så kan det være svært. Det her, det vidste Obama jo selvfølgelig ikke på det her tidspunkt, hvor han holder talen. Lad os lige skrue tiden tilbage til i december 2012. Vi er i den her by, altså i Newtown i Connecticut, og Obama taler foran hele den her skole og hele det lokalsamfund, som er blevet ramt af den her forfærdelige tragedie. Here in Newtown, I come to offer the love and prayers of a nation. I am very mindful that mere words cannot match the depths of your sorrow, nor can they heal your wounded hearts. I can only hope it helps for you to know that you're not alone in your grief. That our world too has been torn apart. That all across this land of ours, we have wept with you. We've pulled our children tight. And you must know that whatever measure of comfort we can provide, we will provide. Whatever portion of sadness that we can share with you to ease this heavy load, we will gladly bear it. Newtown, you are not alone. Newtown, I er ikke alene, men desværre, som man siger, historien den glemmer man jo desværre aldrig. Det var også noget, som efterfølgende, da Obama skulle lave nogle af de her interviews, da han var ved at forlade Det Hvide Hus, talte om igen og igen som den helt store tragedie for ham, at han aldrig fik gjort noget ved det her efter den forfærdelige tragedie i Sandy, eller i Newtown i Connecticut. Og vi så, hvis nogen kan huske den tale, hans farveltale inde i Det Hvide Hus, da han sagde farvel til West Wing, brød også ud i tårer i den forbindelse. Nu skal vi videre i talerrækken, og vi flytter datopælene til den 7. marts 2015, hvor Barack Obama var med til at fejre 50-året for demonstrationerne ved byen Selma. Herfra havde borgerrettighedsforkæmperne forsøgt tilbage i 1965 at krydse Edmund-Pettus-broen, der går fra Selma til Montgomery i delstaten Alabama, for den simple ting at få lov til at stemme. Selvom demonstrationerne og demonstranterne var fredelige, så blev de mødt dengang med hård hånd og vold fra ordensmagten. Anders, den her tale har du taget med i den her sammenhæng. Hvorfor? Jamen, det er simpelthen et ikonisk øjeblik i amerikansk historie, at Obama som den første sorte præsident, 50 år efter de forfærdelige hændelser, der skete tilbage der i 1965, nu står foran broen sammen med John Lewis, en af de unge folk, som dengang var sammen med Martin Luther King på vej over broen, og som meget hårdhændede blev overfaldet af ordensmagten.
Han er i dag medlem af Repræsentanternes Hus, et ikon i amerikansk politik, en levende legende, og en mand, som gik over broen dengang sammen med King, og som så 50 år senere gik hånd i hånd med USA's første sorte præsident, nemlig Barack Obama. Det er et meget stærkt øjeblik. Man kan så sige, at grunden til, at den her tale også er værd at nævne, det er, at det ikke er nogen hemmelighed, at det var en balancegang for Obama, spørgsmål omkring race. Altså det faktum, at han var den første sorte præsident, gjorde, at han i hvert fald hele tiden skulle forsøge at holde balancen i forhold til, hvor meget han egentlig kunne sige omkring racespørgsmålet. Det, der er det, synes jeg er interessant, det er, at de gange, han gjorde det, var måske nogle af de gange, hvor han var allerbedst. Altså en af hans stærkeste taler overhovedet, den kunne vi også have nævnt i den her sammenhæng og vise klip fra. Det er den, han holder som kandidat tilbage i 2008, den der hedder More Perfect Union, i kølvandet på, at hans præst fra Chicago er kommet i søgelyset på grund af nogle meget, meget stærke udtalelser, hvor han blandt andet siger, God damn America. Og der holdt Obama en tale, der hedder More Perfect Union, hvor han første gang adresserer racespørgsmålet. Og det gør han altså meget, meget stærkt og meget, meget i øvrigt præcist. Og det er det samme, han gør her i Selma. Så de gange, hvor han rent faktisk tager fat om spørgsmålet, der brænder han altså også virkelig igennem. Og det er altså det er et af de stærkeste øjeblikke, der er i hans 8 år som præsident. Det er det, der er fra Selma, som vi skal prøve at se nu. Lad os prøve at se det. Right now, in 2015, 50 years after Selma, there are laws across this country designed to make it harder for people to vote. As we speak, more such laws are being proposed. Meanwhile, the Voting Rights Act, the culmination of so much blood, so much sweat and tears, the product of so much sacrifice in the face of wanton violence, the Voting Rights Act stands weakened. Its future subject to political rancor. How can that be? The Voting Rights Act was one of the crowning achievements of our democracy, the result of Republican and Democratic efforts. President Reagan signed its renewal when he was in office. President George W. Bush signed its renewal when he was in office. 100 members of Congress have come here today to honor people who are willing to die for the right to protect it. If we want to honor this day, let that 100 go back to Washington and gather 400 more and together pledge to make it their mission to restore that law this year. That's how we honor those on this bridge. Således talen ved Selma. Vi springer videre til den sidste tale, du har valgt ud, Anders, og den skal vi se en bid af nu. Det er egentlig ikke én tale. Nej, med et lille potpourri, hvis man kan sige det, et lille sammenklip. En årligt tilbagevendende tale. Ja, det må man sige. Fordi hvert år i slutningen af april eller starten af maj, der afholder White House Correspondents Association, altså alle de journalister, der arbejder i Det Hvide Hus, en fin gallamiddag i Washington D.C., som de kalder White House Correspondents Dinner. Og de hedder journalistiske bedrifter og store talenter. Og som presseminister, så er præsidenten som per tradition med, hvis altså han har lyst, og det havde Obama for det meste. Og så holder man gerne en tale, hvis man er præsident, og det plejer at være i den lidt mere mundre ende af banen. Det er der kommet en del sjove klip ud af i løbet af Obamas tid som præsident. Vi har valgt nogle af dem ud i et lille sammenklip her. Prøv at se dem. I am releasing my official birth video. No one has seen this footage in 50 years. Not even me. But let's take a look. But no one is happier, no one is prouder to put this birth certificate matter to rest than the Donald. And that's because he can finally get back to focusing on the issues that matter. Like, did we fake the moon landing? What really happened in Roswell? And where are Biggie and Tupac? And that's why I invited Luther, my anger translator, to join me here tonight. We count on the press to shed light on the most important issues of the day. And we can count on Fox News to
terrify old white people with some nonsense. Meanwhile, on the Republican side, things are a little more, how shall we say this? A little more loose. Just look at the confusion over the invitations to tonight's dinner. Guests were asked to check whether they wanted steak or fish, but instead, a whole bunch of you wrote in Paul Ryan. That's not an option, people. Steak or fish. You may not like steak or fish, but that's your choice. So I want to close my final White House Correspondents' Dinner by just saying thank you. I'm very proud of what you've done. It has been an honor and a privilege to work side by side with you to strengthen our democracy. And with that, I just have two more words to say. Obama out. Vi sidder stadigvæk og kluglor her. Altså, vi har set det rigtig, rigtig mange gange, og hver gang så har vi det altså en lille fest. Anders, hvorfor vil du fremhæve det her som en del af den måde, som vi taler om Obama som taler? Altså for det første, fordi det er sjovt. Altså, det virker. Det er helt grundlæggende. Altså, det er simpelthen bare god underholdning. Men man må så sige, grunden til det her er værd at tage med, det er fordi, det er fuldstændig rigtigt, som du siger, at andre præsidenter har gjort det her før Obama. Altså, det er jo ligesom traditionen med White House Correspondents' Dinner, at præsidenten kommer og også laver lidt fis. Men det, der er interessant, det er, at Obama faktisk ret tydeligt bliver klar over, at det her er en måde, han kan nå andre typer af publikum, end dem han når ved at bare sætte sig ned og lave et meget seriøst interview med New York Times eller et eller andet. Og det kommer altså til udtryk gennem hele hans præsidentskab, når han skal nå særlige vælgergrupper, især hvis han skal prøve at nå de unge, så gør han det altså på andre faconer end de traditionelle. Det er blandt andet kommer til udtryk ved, at han deltager i alle mulige late-night talkshows, som den første amerikanske præsident. Og meget hyppig gæst hos Ellen også. Ja, og var hos Jimmy Fallon, hvor han slow-jammede nyheder. Han var hos Colbert, hvor han blandt andet skulle have hjælp med sit CV til, når hans tid i Det Hvide Hus sluttede. Han var hos Samantha Bee. Og i sin tid, da han skulle have en masse unge til at få øjnene op for The Affordable Care Act, altså sundhedsreformen, jamen så satte han sig mellem to bregner sammen med Zach Galifianakis i Between Two Ferns. I et øvrigt fuldstændig ikonisk øjeblik også. Et klip, som jeg ved fra blandt andet Obamas sociale mediechef på det tidspunkt, som jeg talte med i forbindelse med det her klip kom, hvor hun så fortalte, det var ikke fordi, de alle sammen var lige begejstrede internt i Det Hvide Hus for, at præsidenten skulle sidde i sådan et intimistisk studie med to bregner, og en mand, som var kendt for at gå til stålet på en meget lidt venlig måde, nemlig Galifianakis. Men man kunne se, hvis man overhovedet skulle have nogen mulighed for at nå de her unge mennesker, jamen så skulle det være den vej igennem, for de ville ikke læse en eller anden stor artikel i New York Times eller Washington Post, men de så det her. Og det morsomme, det var så faktisk, hun fortalte, Erin Lindsay hedder hun, kvinden, som var med til at sætte det her i søen. Da jeg talte med hende, fortalte hun, at jamen, de havde kunne se, i det øjeblik programmet det blev offentliggjort på de forskellige platforme, som det nu hørte hjemme, jamen aldrig nogensinde, hverken før eller siden, havde så mange unge signet op, som de gjorde den dag til Obamacare. Så på den måde, så vidste han, at det virkede, og han var ikke bange for at gå nye veje, og han var ikke bange for at også nogle gange at lave grin med sig selv, eller nogle gange putte sig selv i situationer, hvor det måske var lidt mere uformelt, lidt mere humoristisk, netop fordi han vidste, at det kunne have en meget større gennemslagskraft, end hvis han bare kommunikerede på den traditionelle måde. Det er derfor, det er så vigtigt at fremhæve i forhold til det her, og så også bare fordi manden er god til det. Altså, jeg kan da huske, at jeg talte med flere komikere omkring det her, som snakker om det, men han kan så godt finde ud af at levere en linje. Han ved altså godt, hvordan han skal levere en punchline, så den går hjem. Og man kan så sige, traditionen er jo så foreløbig sat på pause, fordi at den siddende amerikanske præsident har absolut ikke lyst til at deltage i White House Correspondents' Dinner. Det kan være, at det ændrer sig på et tidspunkt, men indtil videre så er det foreløbig blevet til 2 afbud for manden, der jo så blandt andet også blev lavet grin med af Obama i det, vi lige så.
Vi skal til at runde af, og det bliver så med et bonusklip, for vi har haft 5 taler, men her kommer der så sådan en lille ekstra bonus til jer, kan jeg se, og det er igen i 2015, ligesom Selma var, men denne gang er det i South Carolina, i Charleston. Og Anders, du kan lige fortælle ganske kort historien bag det her klip, inden jeg så fortæller, hvad det er. Jamen altså, man kan sige, Obama bliver i hvert fald 2 gange i løbet af 2015 nødt til at forholde sig til det faktum, at der stadigvæk findes racisme i hvert fald i dele af det amerikanske samfund. Og den ene måde, han gør det på, det vi lige så fra Selma før, hvor han snakker om borgerrettigheder og stemmerettigheder, og at der stadigvæk er arbejde, der skal gøres for, at man når hen til et USA uden raceskel og uden racisme. Men man kan så sige, at den anden og langt mere voldsomme måde, han bliver nødt til at forholde sig til det er fordi, der er en situation i en kirke, der hedder Amy Church, som ligger i Charleston. Det er en kirke, som er især en kirke, som mange sorte i Charleston benytter. Og der er en dag en ung mand, en ung racist, Dylan Roof, der går ind i den her kirke, mens at præsten og 8 almindelige mennesker sidder sammen med præsten og har det, man kalder bibelstudier. De sidder og snakker om Bibelen og gennemgår forskellige dele af den. Da den her unge racist går ind og fuldstændig umotiveret bare skyder dem. Det er klart, det sender selvfølgelig chokbølger gennem USA, og det ryster alle, inklusiv præsidenten, fordi det er klart, det er jo fuldstændig vanvittigt, det er helt meningsløst. Obama, han tager sig til Charleston for at prøve igen, som med så mange andre tragedier, som han er nødt til at håndtere, at se, om han kan være med til på en eller anden måde at have en eller anden helende effekt. Og han er altså blandt andet omkring Amy Church og holde den her tale, som er svær for ham. Altså det er tydeligt at mærke, og det er klart, altså det er et åbent sår i den amerikanske sjæl, det her omkring racisme. Og det bliver indimellem meget betændt, som når for eksempel det, der sker her i Amy Church. Jeg har været i den kirke her efter det her skete, og det er en øvrigt smuk og meget, meget fin og hyggelig kirke. Men det er også tydeligt, at det er et sted, hvor man stadig er påvirket af det, der skete, og med grund. Altså der mangler jo simpelthen både præsten og 8 af de her mennesker, som plejede at komme i kirken. Men Obama, han tager altså dertil og prøver at se, om han kan indgyde en eller anden form for healing i en ellers svær stund. Og måden, han så vælger at gribe det an, det er usædvanligt, men det er godt nok også stærkt. Det er det, vi slutter af med i denne udgave af Morgen i Amerika, som altså var en special udgave omkring Barack Obama. Vi slutter af i juni måned i 2015 i kirken i Charleston. Obama har holdt mindehøjtidelighed, eller været en del af mindehøjtideligheden for de her ofre for det her meningsløse skyderi. Og til sidst i den her tale bliver pauserne længere, og til sidst så sker det her. Tak for nu, og på gensyn.